lille Silke, nu skal du op. Hun har jo lige badet. Du ved, hvor rød hendes hud bliver. Kan du måske holde det skrigeri ud? Det må være eczema en slags. For en fisk. Frøv med dig. Kom nu. Nu har du været vandet over en time. Jeg vil ikke op. Jeg vil være her altid. Så, lille skat. Du kan jo ikke være i vandet hele tiden, vel? Din hud kan jo ikke tåle det. Kom nu. Skal du se, hvad far har købt til dig? Jeg er bare ligeglad. Silke, der har du nok efter din oldefar. Ja, eller også har hun det fra dig. Fra mig? Du elskede jo havet, ikke? Det er mystisk. Når man tænker på, hvor glad du var for at svømme. Hvad er mystisk for noget? Så, put dig nu. Lad nu være med at klø dig, Silke. Det er ved at blive en dum vane. Hvad tænker morlefar? Nej, ikke nu. Men du ved jo alt om, hvordan han sejlede jorden rundt og druknede, ikke? Nu skal du sove. Silke, er du virkelig blevet så stor? Må jeg ikke komme med dig ud i havet? Ej, ikke nu, din lille Silke. Tiden er ikke inde, forstår du? Du må først finde havets sang. Hvad er havets sang for noget? Ja, det... Shh. Der kommer nogen. Det må simpelthen være en form for allergi. Jamen, hun er kun glad, når hun bader. Og hun vil i bade hele tiden. 3-4 gange om dagen. Hendes hud bliver så tør, den ligner nærmest fiskeskæl. Ja, der sker en drastisk udtørring af huden. Men det kan vi klare med noget salve. Men sig mig, har I husdyr? Se der. Hej mor, vi så styrt dig. Sådan er hun. Ja, nu har hun det herligt, det kan jeg se, men I er desværre nok nødt til at skille af med hunden. Dyrehår, det er noget af det værste. Hvorfor må jeg ikke beholde det? Hør nu her, lille skat. Når far kommer tilbage, så har han noget til dig. Det er noget, du bliver glad for. Bare vent og se. Hvad så, hvis det er noget, jeg ikke kan tåle? Det kan du, det sagde lægen. Den dumme læge, det er også hans skyld.
Hvorfor har jeg låst døren? Jeg vil bade! Nej, Silke, det går altså ikke. Mor. Nå, min skat. Er du glad for akvariet? Ja. Vi skal spise her. Jeg vil ikke have noget. Jeg kan ikke tåle noget alligevel. Åh, nej, Silke. Jeg må heller aldrig noget. Jeg må ikke engang få en is, vel? Nej, det er frygtelig pænt af det, men Silke er allergiker. Hun kan ikke tåle det. Nå, det må de da meget undskylde. Det var jo ikke for at genere nogen. Hej, far. Kom herned. Fortæl om den gang Oliver blev gift med en havfrue. Nej, ikke igen, Silke. Jeg orker det altså ikke mere. Hvad er havets sang for noget? Havets sang? Det er jo noget, Oliver snakkede om. Åh, hvad er det for noget pjat? Nå, for resten. Din oldefar havde engang en stor konkylie med hjem. Jeg tror, det var det, han kaldte havets sang. Hvor den henne? Ja, må den ikke. Det kan være, den ligger i kælderen et sted. Jeg ved det ikke. Det hjælper ikke med det der tjære salve. Ja, vi er jo nødt til at prøve os frem, ikke? Jamen, ingen ved en skid for fanden. Jeg har bare læst et eller andet. Måske de nye piller hjælper. Som min gamle skibshund kender dig. Ja, det er min hund, jeg kan kende den. Den møgkytte, det er nøjagtigt lige så gammel som mit træben. Og det er omkring 200 år. Hvorfor har du et træben? Ja, fordi benet blev et af en 3 meter høj kannibale. Og han kogte suppe på det. Jeg fik selv lov til at smage glimrende suppe. Så bagefter så huggede jeg hovedet af ham. Nu har jeg fundet konkylien. Må jeg så godt komme med ud i havet? Ja, selvfølgelig må du det. Kom.
elskede havet, hvis det gjorde det. Som alle i vores slægt. Og havet elskede hende. Er delfiner farlige? Ja, nej, du skal aldrig være bange for delfinen. Det er delfinen, der har lært havfolket at svømme. Hvad er havfolket for noget? Silke! Silke! Nå, nu kommer din mor. Altså, jeg må også hellere humpe videre, ellers går der ord med mit trin. Hvad i alverden laver du hernede midt om natten? Men er du gået fra forstanden, barn? Jeg er da ikke gået for nogen. Jeg har bare været nede efter havets sang. Nå, har du det? Hvor er den så? Oliver tog den med. Jeg hørte havets sang. Jeg vil ud til havet. Det må vi snakke om i morgen. Nu skal du sove. Silke, er du vanvittig? Kom så ned derfra, inden du slår dig ihjel. Hvorfor kan man ikke se havet? Kom nu ned. Så kører vi ud til haventur. Lover du det? Ja. Kom nu ned. Okay. Silke! Silke, som vand går for pokker. De kører oven. Du skal have tøjet af. Er du da tosset, barn? Du kan jo ikke svømme. Så, kom nu med ind. Så kan vi grave i det store badekar i sandet, ikke? Så er det nok de nye piller, der hjælper. Ja, eller også er det havvand. Måske er det den nye krem fra apoteket. Mm. Jeg tror nu, det er havvand. Silke! Igen. Se hendes hår. Det ser underligt ud. Og hendes øjne. Prøv at se herhen, Silke. Hvad er det for en figur? Jeg kunne da godt se det, hvis det var under vandet. Hvad med den der? Hvad er det? Det er en plet. Jeg tror, du skal have et par smarte briller, Silke. Ja, hun får vel ikke eksem, fordi hun trænger til briller? Nej, selvfølgelig ikke. Men nu tager vi en ting ad gangen. Ja, når hun er i havet, holder det op med at klø, påstår hun. Ja, saltvand kan have en gavnlig virkning på eksem. Hvis I har mulighed for det, skulle I tage ud til havet. Kan du kende det? Ja, det ser nøjagtigt ud som dengang. Du er ikke Ollefars møgkøler, vel? Du er min lille hund, men du er vokset noget.
Vi skal passe på, at far og mor ikke ser dig. Så bliver du bare sendt væk igen. Kom, vi skal ud i vandet. Nå, der er du, lille Silke. Jeg har ventet på dig. Hvordan kan det være, at jeg kan forstå, hvad du siger? Det er fordi, du taler mit sprog nu. Jamen, hvordan? Sådan er det med dig. Du er noget ganske særligt. Og nu skal du lære at svømme som havfolket. Men husk, en gang imellem skal vi op til overfladen for at få luft. Kom. Hvorfor kan jeg se alting tydeligt under vand? Det er fordi, du har øjne som rav. Hej, Silke. Tak for sidst. Hvad? Hvor ved du fra, hvad jeg hedder? Kan du ikke huske dengang, du smed mig i hovedet på din mor? Nå, jo. Pas på, Silke. Det er mig, der kan brænde. Og det var mig, der nappede din far. Nå, ja. Hør. Når fiskene bliver fanget, råber de om hjælp. Himlen vil suge dem til sig. Fiskene er ikke som os. Vi har brug for himlen, når vi skal trække vejret. Men fiskene dør. Du må ikke gå i vandet alene. Hvor mange gange skal du have det at vide? Au. Altså, du skulle have set hende derude, du. Hun er simpelthen så glad. Hun er blevet en fantastisk svømmer. Hvorfor siger du ingenting, lille Silke? Det er da altid noget, hendes eczema holdt op med at klø. Og du, hun har næsten ikke noget at se mere. Prøv at mærke, så blød hendes hud er blevet. Som Silke. Er det dig, hund? Hvor godt du kom. Jeg er sådan lidt alene. Ved du hvad, er det ikke underligt? Jeg er sådan en fantastisk pige. Jeg kan se alting under vandet, og jeg kan også snakke med delfinen. Og jeg har hørt fiskene skrige. Jeg må ud til dem. Det gør bare så ondt i mine fødder. Fordi jeg er noget særligt. Kom nu, delfinen skal også lære dig at svømme. Så kan du blive en rigtig vandhund. Det ser sgu højst besynderligt ud. Er det sådan en ny slags eksem? Det ligner svømmehud. Jeg tror, vi er nødt til at indlægge hende. Hvad skal vi gøre, indtil hun kan blive indlagt? Lad hende bare svømme rundt. Hun har det som en fisk i vandet. Kom nu! Silke, far, prøv, det ender med, hun vil drukne begge to. Kom med ud på det dybe vand, far. Hvorfor vil du ikke med derud? Hvor har hun fået alle de kræfter fra?
Hvad er det, der foregår her? Jeg er bange. Når vi kommer hjem, skal du på hospitalet, lille Silke. Så skal du nok blive rask. Nu må du ikke gå nogen steder. Vi kører hjem om et lille øjeblik. Kan du ikke hjælpe mig ned til lave? Nej, hvad pokker, din dumme hund. Nu kan de jo høre os. Kom ned til havet og kald på mig. Så skal jeg nok dukke op.